Jeg hedder Mikkel, og jeg sidder som medejer af WoodUp, som jeg driver sammen med mine to partnere, Mads og Troels. WoodUp er stiftet for 7 år siden. I WoodUp producerer vi og sælger de her akustikpaneler, som også er bag ved mig her. Det fede ved dem er, at de skaber god akustik i det rum, du er i, samtidig med at de også giver et moderne udtryk til dit hjem. Vi sælger vores produkter via vores webshop og sælger i dag til det meste af Europa. Vi har vores webshop oversat til 10 forskellige sprog, og det er en af vores store salgskanaler. Al vores vækst skaber vi igennem online markedsføring. Det er her, vi bruger al vores fokus, og i dag bruger vi over 1 million kroner i måneden på online markedsføring. Det er noget af det, der har ført os til, hvor vi er i dag, og det vil vi blive ved med at fortsætte med. Vi ser stort potentiale i vores online markedsføring. Da vi startede det her, der startede vi som os tre til en virksomhed, der i dag har 55-60 ansatte fordelt ud over kontorer i hele Europa. Vi har i dag en følgerskare på vores sociale medier på over 600.000 og har en pæn 60-cifret millionomsætning. Og så har vi kunnet skabe et produkt, vi selv har kunne producere her i Ribe. Vi alle sammen fra nærområdet her har haft vores opvækst her omkring Ribe. Så at blive nomineret til det her Esbjergs nye erhvervsnavn, det er vi utrolig stolte af.